Du er til boligsociale konference, årskonference. Er det første gang, du er det? Ja, det er det. Det er første gang, jeg har været i afdelingen i 7 måneder, så stadig ret ny. Ja. Hvad synes du om sådan en årskonference? Jeg synes, det er en super fed idé. Selv bare den her øvelse, vi er i gang med. Jeg synes, det er fedt, at man kan møde folk, der er i det samme felt, men der laver forskellige ting. Og nu der sidder vi og laver sådan nogle øvelser, hvor man sidder og sparer og får gode idéer, og det synes jeg er jo super fedt. Hvorfor arbejder du med det boligsociale? Hvorfor jeg arbejder med det boligsociale? Jeg har faktisk altid været interesseret i det boligsociale, siden min søster. Hun begyndte at arbejde med det for nogle år siden. Og jeg er en person, der er passioneret med at arbejde med mennesker, og specielt udsatte mennesker, og det ligger jo specielt, det ligger jo meget ind i det boligsociale arbejde. Jeg kan godt lide at hjælpe med at skabe forandringer for mennesker, og ja, i samarbejde med dem faktisk, og det er derfor, jeg faktisk er ind i det boligsociale.